Og så vil man lige have gurke oven, gør man det her. Og så kan man lave et mindre ud af det. Og naklen. Eller du kan lave monster. Jeg laver bare en monster. Det er tænderne. Har den kun et øje? Hvad? Har den kun et øje? Og så kan jeg også lave noget andet, ligesom bare et menneske. Sådan her, så gør man bare lige her. Kan jeg gøre lige her. Der er øjnene. Og øjnene. Kogen her. Lukke øjnene. Og så kan man også lige lave en lille Næsen? Nej, mustache. Ja, mustache. Det er sådan næse. Ja. Og så kan man også lave nogle andre. Så kan man også lige lave nogle andre ting. Ligesom ligesom Figix 5. Hvis du trykker her. Hvis du trykker på nogle af de her knapper her. Og hvis kan jo komme med på gyder. Rigtigt. Og så hvis du lave skateboard, så kan man bare lige lege med skateboard. Så kan man lige bare lige skateboard og finde lige der. Hvis du har en lille legetøj til skateboard, så kan man bare lige igen og pakke den ud. Altså det her med pakke den ud. Ja, kom herover så. Nå, der filmer så. Kan filme nu. Så pakker vi noget her. Ja. Hvordan gør man det her? Det er meget sjovt. Det er meget sjovt det her. Eller vi kan bare lave noget andet. Nu er det der. Vi kan bare lave... Oj. Og så hvis du har et legetøj på, så bare gå gakker. Du lige her. Og så... Det er bare en mening, man laver kæmpe hop. Og så gør man det her, og laver, altså, gør man her, og laver et kæmpe hop, og så gør man det her.